Det er to mennesker, der har en hund, der snuser til en blomst. Ja, det har jo også været forbudt at have en hund. Og lad os se her videre. Kan gå videre til det næste billede. Jamen, det er tre mennesker med en hund. De har en hund. Men hunden, den giver dem også kontakt. Måske hunden kan være en, der giver mennesker kontakt. Og den skaber kontakt med mennesker. Hun har også været forfulgt, og den vil ikke have forfulgt længere. Nogle steder i verden. Fordi man påstod, at den havde bakterier, når den badede. Men der er intet, den er befændt med hunden. Den har været hos mennesket altid. Vi har lært den at være hos os. Og den har af at være hos os. Hvis jeg også ikke handler den ordentligt, og må ikke diskriminere den hunden heller. Men ja, det må vi ikke. Og her siger hunden så. Siger hunden.